Ja, tak. Der var du. Ej, hvor er du fint. Uha. Vinhavre. Vinhavre, god størrelse. Ej. Nå, nu lykkedes det endelig. Det var super skønt, at det her endelig mærke lidt fisk igen. Ikke? Jeg synes, jeg har haft en del ture her i marts, hvor at der ikke har været noget, og man har ligesom desperat prøvet at fiske med ja, alle mulige gennemløbere, alle mulige farver, uden held. Og så, når det endelig lykkedes, så er det sgu dejligt, og specielt i det her vejr, ikke? Hvor at det bare er super stille, ikke? Jeg har prøvet lidt tømmet i en brun beige, og jeg har prøvet jeg har også noget sømmet og skruen i rød sort, og nu prøvede jeg sådan lidt desperat den her sandhjul i 27 grams, bare for at se, om det måske kunne trick en øre til at hugge, og så når det endelig lykkes, så er det super dejligt, ikke? Men jeg synes, der er langt imellem den her i øjeblikket. Jeg synes, det er super fedt at se de videoer, når der endelig bliver taget lidt. Det er skønt at komme ud, men det er også super skønt at mærke noget. Ikke? Når man, jeg tror, det er 5-6 ture, hvor der ingenting har været. Og så når der endelig, sker noget, så er det dejligt. Jeg tror, det var en... Det har nok været sådan en nedgang og en nedfaldsfisk på omkring de 50 cm. Den havde lidt mærker på siderne. Rimelig tynd, rimelig lang, men en ellers fin havre, der skal ud og spise sig lidt større og lidt tykkere. Nu har jeg fisket i... Jeg ved ikke, to og en halv time, og prøver i hvert fald en time, måske to endnu. Lige inden jeg fik den her, der synes jeg, at det måske var tid til at prøve at skifte til noget, jeg ikke bombarder flue eller andet, det er super stille. Og så hugger den her, så tror man lidt på det igen, og prøver at blive lidt ved med at prøve med en... med den her sandhjul motorhjul i 27 gram, ikke? Selvom det godt nok er en monster gennemløber. Når man kigger ud, så de her fugle, de lå og cyklede lidt rundt lidt længere ud i et stykke tid. Og nu kommer de længere og længere ind, og det skulle også toppe her nu med højvand. Jeg tror, den er omkring 19 cm over normal vandstand. Så man kunne håbe på, at i det fuglen trækker længere ind, at det også måske fik en havre til at
og bare komme en anelse længere ind. De er jo nok derude. Det er mere det, om de gider at hugge lige nu. Men der har ikke været nogen følgere. Der har ikke været nogen... der har ikke været nogen småhug eller noget. Der har kun været den her havret fra, jeg fik for et øjeblik siden, som huggede sådan forholdsvis tæt på stangspidsen. Den huggede nogle meter ude, meget, meget forsigtigt, og så sad den så. Så det er super skønt. Jeg håber, at der er mere derude. Selvom det er det her lidt diset og lidt småtåget vejr og super vindstille. Heldigvis er der en lille smule strøm, som gør, at der er lidt bevægelse i vandet. Men I må følge med, se om der skulle komme noget mere. Og ellers så skal jeg nok vende tilbage. Der er en lille havre. Ej, hvor dejligt. Så var de her. Oj, der må jeg af igen. Der må jeg af igen. Det er lidt sjovt, det er på den her... Det er på den her 27 gram sandige. Men det er åbenbart den, de vil have. Jeg har prøvet andre, men... ikke med lige så meget succes, eller succes. Det er ikke meget, der har været der. Men det er sgu da fedt. Det er jo fedt, at de er. Dejligt. Den var god. Den huggede godt nok hårdt. Er du vild? Nej, den er god. Den er god. Nej, jeg håber den sidder. Jeg håber den sidder. Den var i hvert fald noget bedre. Og den huggede super hårdt. Nej. Jeg håber jeg kommer ind.
bedre end den anden. Nej, hvor sagen. Ej. Hvor er det ærgerligt, altså. Nå, så er det ved at være nogle af de sidste kast. Jeg har været på åben kyst. Fik en rigtig fin faldet på, ja, nogle 50 måske. 50, nogle 50. Tynd fisk med små mærker, der bare skulle ud igen og vokse sig stor og stærk. Så tog jeg mærket ingenting ellers på åben kyst, og så tog jeg ind i fjorden, sådan ind midt på fjorden, og har haft god kontakt, har haft to mistede fisk, en der var rigtig stor, en der røg tæt på, og så den store røg også af, sådan lidt ude, sådan 4-5 meter ude desværre. Jeg ville gerne have set den bare en lille smule tættere på, men det skulle ikke lade sig gøre det, den her gang. Men fed tur, og når man tænker på, at jeg tror, jeg har været ude de sidste 7-8 ture på, ja, 3-4 uger, uden at mærke noget som helst. Jeg havde en kongetur i midt i februar, fik en havre på 75 cm, en overspringer. Sindssygt tyk overspringer. Rigtig flot. Og så har man været ude sådan 6-7-8 gange, uden at mærke noget som helst. Dårligt her en følger, og så kommer ud i dag, og der er fisk, og der var både fisk på yderkyst, og der var fisk inde i fjorden. Så det var super fantastisk. Altså. Det er vildt skønt at mærke noget igen, og det er vildt skønt at komme ud og... Jeg havde nok ikke de helt store forventninger med så stille, som det egentlig har været i dag. Så når der sker noget alligevel, så er det sgu dejligt. Håber på, at der kommer lidt mere gang i den. Jeg håber på, at der kommer endnu flere videoer på YouTube fra andre også. Jeg elsker at se de videoer, der bliver lavet, og det er vildt inspirerende, og man får lyst til at komme ud. Jeg håber også nogen, der har måske lidt gavn af den her video og de andre videoer. Og så håber vi igen, at der skulle ske lidt mere her i det, bare temperaturen stiger en lille smule. Når man går rundt og kigger her i vandet, nu er det sådan halvt inde i fjorden. Der er ikke rigtig nogen, der er ikke så meget liv, der er ikke rigtig nogen børsteorme eller noget endnu. Men når man læser på Facebook, så er der jo nogen, der har spottet dem, og de burde jo også begynde at være her nu, men lige her er der ikke rigtig noget. Det kommer nok, og så må vi håbe, at der kommer lidt mere liv, fordi jeg synes godt nok, at de sidste små 4 uger har været super døde. Altså, der er sket mindre end lidt. Så, pøj pøj derude. Håber, I kigger med, og jeg skal nok lave videoer fra de ture, jeg nu kommer ud på. Helst med, når der er fisk. Så kommer der i hvert fald, så bliver der lagt noget op. Men min tur, den slutter lige om 10 meter. Men på gensyn og knæk og bræk.